Så er vi på vej til fiskefarmen i dag, for at gå op og se vores nye butik nummer 2, hvordan det går med den, og se vores færdige fabrik og så videre. Men der er bare meget trafik i dag. Bøv, bøv. Det tager lang tid i dag. Stadig 2 timers kørsel, 150 km. Men vi når det frem på et tidspunkt. Så sådan er det. Og alt det her trafik, det skyldes på grund af mors dag. Ja ja, sådan kan det gå. Står vi her nu her foran vores butik nummer 2 i Longbourn. Det ser flot ud, synes jeg. Den er lidt pænere end vores etterbutik, fordi den virker lidt, den passer lidt bedre med størrelsen. Nej, der kommer ikke fisk dernede fra. Så her. Står hun og griller i vildskab. Og derovre ligger de færdige. Og det er, jeg må sgu tage hatten af for øje, når hun kan stå her 8 timer om dagen. I det er sindssygt varmt, der står derinde. Grillen er hammervarm. Og det er hammervarmt, 35 grader. Og hun står med en lille fan derinde. Altså en lille blæser, ikke? Og det er sgu respekt for dem, må man sige. Godt gået. Den her butik her har været åben nu i 10 dage. Godt og vel. Kører på 10. dag. Og den har allerede overhalet vores butik nummer 1 på omsætning. Så det er bare super, super fedt. Der kommer lige en kunde der, det er dejligt. Vi har fået afsindig godt fat i den her by her. Vi sælger 3 gange så meget, som vi havde regnet med. Det er dejligt. Det er dejligt at være her på farmen. Selvom vi godt nok kun er her sådan 2 til max 3 dage om ugen. Så det er virkelig dejligt at være tilbage her på farmen, hver gang vi kommer frem. Fordi det er en sindssygt dejlig luft. I forhold til inde ved Bangkok, der er den lidt mere, sådan lidt mere tung og forurenet-agtig i det. Her der er det virkelig bare så lækkert og fredeligt. Og alt det vokser bare derudaf, og alt bliver mere og mere grønt, og det der hul, det blev tømt i går. Der tømte vi, ja, et hul mere. Så nu har vi faktisk kun et hul tilbage her, fiskehul tilbage med catfisk, som vi vil være salgsklar, så vi får solgt alle de 60.000 fisk, vi havde lavet i første omgang. Det er så også derfor, vi bliver nødt til nu at købe fisk udefra, fordi vi ikke kan nå at producere. Det tager alligevel 3-4 måneder at producere fisk i den størrelse, vi skal bruge. Men mega lækkert at være tilbage, og når man tænker tilbage på, da vi startede i starten af året her, faktisk tilbage i december 2017, så er der virkelig sket meget på et halvt år her. Og vores grillfisk, som er den her side, de er ved at være klar til salg også. Og det var jo faktisk dem, som der var den oprindelige plan. Det var det, vi skulle sælge, og det var det, vi skulle leve af. Der var ikke nogen af os, der havde regnet med, at vi kunne sælge så mange catfisk, som vi så har haft succes med at gøre. Så ja. Det er jo kun fedt. Så det bliver rigtig spændende, når vi så har de der grillfisk med os. Så er vi 2 slags fisk. Hvad er det, du har fundet der? En mor. Ej, hvor sjovt. Okay. Men man må da sige, at vores limetræ er der gået fuldstændig ud der. Eller er det bare mig? Jo. Men der er kommet en vandmelon i stedet for? Okay. Underligt. Alligevel. Vi planter lime, og så kommer der vandmeloner. Hvordan fanden kan det lade sig gøre? Også her, der er også vandmeloner. Der er også et par søde vandmeloner der.
kan du jo bare gå. Man tror, man planter lime, og så kommer der vandmeloner op. Ja, det er jo Thailand. Man kan sgu aldrig rigtig vide, hvad fanden man får for det, man køber. Men ja, det var meget sjovt. Jeg tror ikke, vi går over og kigger lidt på vores fiske. Vores fabrik over. Den er fyldt med fisk. Så er det, ikke? Står man og spiser grillfisk, som i går svømmede rundt dernede i det hul. Nu står vi og spiser en grill, og det smager... Okay, der er så lige ben i. Det smager meget godt. Det smager lidt som makrel. Det er sådan rød i det og sådan noget. Jeg ved sgu ikke. Jeg er ikke så meget sammen fisk. Det smager meget godt. Men meget sjovt at tænke på. I går lå den dernede og soppede rundt. I dag, der... Ja. Der spiser vi den. Smager godt. Det smager godt. Var den billig? Jo. Ja, ja, selvfølgelig. Nå, det her, det er så papaya, som for et par måneder siden, der var de jo ikke højere end sådan her træerne. Og nu er det her, det var så lady, ikke? Ja. Lady papaya. Okay. Tøse papaya herover. Det lady, der har mange børn. Og herre papaya herover, eller det som mænd, det er noget mærkeligt, så er der forskel, så er der åbenbart nogen, der så er der nogen, der er til mænd, og nogen, der er til dame. Hvad fanden er det for? Altså... Smager de her papaya ikke af det samme, eller hvad? Nej, det er forskelligt. Nå. Det er så vores færdige resultat på vores fabrik her. Cirka 8 meter gange 20, lige godt og vel. 20 meter, 15 meter. 15 meter, tror jeg. Og ja, herude der er så lavet sådan et vandsystem der, så vi kan aflede det beskidte vandet i kloakken, og så pumper vi vand op fra vores pumpe ned fra afgrunden af over i og kommer op i hullerne der i vores fiskehuller, som vi har herovre. Her skal vi stå og arbejde med fiskene. Det er her, vi skal stå og tilberede grillfiskene. Der skal de jo lige, der skal lige flås nogle indvold ud af det. Det er så her, det foregår. Og her, der kan de så tage dem op, ikke? Og det var så også i går, at vi fik tømt. Fik tømt et helt bassin dernede. Så nu er der sådan set fisk nok til at få fat på. Det er dejligt. Og her er fiskefoder til vores natapirfisk, som er vores grillfisk. Og vores manager her, som arbejder lidt på at bygge vores butikker op selv. Vi bygger dem selv op. Så det er meget fint. Og det her, det er sgu ikke lige ved det her, men det må være et eller andet. Nå, det er noget, der skal foregå som omklædning måske. Det er måske være meget fedt med en dør, det ved jeg ikke. Og så her, der er altså toilet. Oh yeah. Meget rustik, må man sige. Og bad her inde. Så ja, det er en form for primitiv fabrik, må man sige, men ja. Det ser sgu fint nok ud. Masser af fisk. Bare lige rydde lidt op her. Masser af fisk. Hallo? Så bare det mig? Bare det ikke op? Okay. Nice. Ja. Der er mange fisk. Altså hernede, der ligger omkring 10.000. Og her, der ligger 1 ton. Man kan selvfølgelig ikke se den så godt herovre. Det er lidt dybere, det her. Her er de lidt større. Det er dem, vi tager op først. Og så derfra herover til og over på bordet, og det kører bare ud. Ja. Kan du... Er du glad for at være i Thailand, Vester? Mm. Savner du Danmark? Nej. Nå. Kan du ikke sende en hilsen til din gamle børnehave, så vi kan sende en video til dem? Den er lille herovre. Ja. Kan du ikke sige hej? Hej?
Hva? Kan du ikke det? Det er fyldt med køer. Det er godt nok vanvittigt, det der. Wow! Ja. Det er vist det, man kalder for en kotransport. Hold da. Ah, det synes jeg lige. Det var meget sjovt. Jeg skulle ikke lige se det før. Det er sådan, man transporterer køer. Jeg synes, det virker sådan en lille smule farligt. Men ja, jeg ved ikke noget om det. Så det kan godt være det samme, man gør. Så er vi lige kommet frem her, fordi vi skal have noget personalemøde for alle medarbejderne i dag. Og noget mad og lidt skidt, ikke? Og så kom der bare regnvejr, mand. Ja, ikke? Bare en nedtur. Når det regner i Thailand, så regner det jo med mig. Så er vi rigtig i gang med personalet her. Og vi har selvfølgelig også inviteret alle deres børn med. Men det er sgu meget fint faktisk lige at få samlet med medarbejderne. Lige fået en briefing her. Og nu er vi færdige. Nu er vi i gang med at uddele deres arbejdsmobiler. Og så bagefter skal vi have noget pierogi. Det er jo en tradition her i Thailand jo, at man finder pierogi. Så ja, så det er fint. Så godt ud. Så alle mændene får forladt mødet. Køllen der, og så får lige en snitter bagefter, og så er det klar. Ingen underligt, at man ikke vælger at gøre det herovre, ligesom at bygge til det, men altså... Ja, det er så meget, man ikke forstår. 300 styk starter det med at klargøre her om morgenen. Til vores butikker der. Nu har vi to butikker, så 150 stykker til hver. Og så yderligere... Ja... 100 stykker måske.
Det er lidt senere på dagen. Men her fra morgenen af, hvor de 150 klargjorde det per butik. Og så, så har jeg lidt at starte på. Vi åbner kl. 10, så der er stadig 3 timer til vi åbner. Så det er okay. Jeg synes, det bliver varmt i dag, da. 32 grader, klokken 7. Så. Så ligger de bare et lag her, mand. Det er fordi, det skal... Så det er jo nemmere at tage op, plus så skal skiftes vand, ikke? Fordi og så skifter vi vand hver dag. Der er nok mange. Og herovre der er endnu flere af det her bassin, men det er jo så ikke... Det er så ikke begyndt for nu. Det er Takati. Takati, ja. Så vi kommer til Bang Munar her. Cirka 20-25 minutter væk fra vores farm, og det er så den nye by her, vi skal finde nogle locations i her, nogle placeringer. Og vi er i gang med at prøve at se, om vi kan få placering herinde på tankstationen. Det er altid godt på tankstationer, der er rigtig mange mennesker. Nu tror jeg, vi har fundet vores næste butik nummer 3 her. Her. Det her lokale her. Det er faktisk en rigtig god beliggenhed, fordi at hernede der er masser af beboelse. Og deres vej ud til hovedvejen, det er jo lige forbi butikken her. Og så op i den her ende heroppe, lige faktisk herovre, 200-300 meter frem, der starter et kæmpe marked. Og der er vildt run på derovre, også i dag. Helt sindssygt mange mennesker. Så kan man sige, at det har været fedt at være over på markedet over i det område, meget tæt på markedet, men det er simpelthen næsten umuligt, fordi at butikkerne, de må ikke sælge varer. Man må ikke sælge noget derovre tirsdag og torsdag, på grund af et endnu større marked, så de skal bruge alt pladsen. Så skal man fjerne sin stand af sin butik. Det har vi ikke mulighed for. Så vi må prøve at se, om den her beliggenhed ikke også er rimelig god. Der er i hvert fald, jeg tror på det. Det virker rigtig godt. Så kan vi have en i den her ende, og en i den anden ende, nemlig. Oppe ved en tankstation, så ja. Det kan være. Butik nummer 3 er på vej der.